God aften. Fik lavet en lille video. Så føler mig totalt proppet. Så jeg vil sådan gå lidt i sengagtigt. Og jeg har lige ved jeg har installeret det der Elite Dangerous, så kan den også crashe ekstra gang. Så jeg kan ikke noget med den her. Er det simpelthen i dag? Det er i dag, der er 125.000 skills. Det er mange. Det er helt vildt mange skills. Det skal min main karakter have der. Lige give dem ham her. Jeg var lige været online med min konto 2, men jeg fik solgt en masse mineraler. Jeg fik solgt mit pyrite titanium og isogen op i Amager, og så poppede jeg resten i lasten og fløj til Jita. Det er nok 400 millioner, så jeg ved ikke, hvor meget det var. Fløj til Jita, fik det solgt. Og så er jeg lige kommet tilbage til Unpass, men med den der battle, Navy Battle Cruiser. Så har jeg en, har 3 milliarder igen. Jeg har jo ikke mistet, jeg var nede på 46 millioner og sådan noget. Så jeg har 3 milliarder og 10 millioner lige nu. Lad os lige se det der industri. Jeg har 300 container her. Men jeg er nødt til lige at lægge mig. Jeg føler mig totalt proppet, så det kan godt være, at jeg lige skulle tage de her shorts her, lige til de presser lidt på min mave. Så jeg lige tage dem af. Jeg har været bad også. Nogle container op i Amager, så tænk på, så lige fylde det op med en masse de der large stander. Og der er langt op, jeg skal lige lægge mig. Lige lukke ned. Så der er nok nærmest 300, men lige se, hvad der er skib. Jeg har min Ethereum 5 op med her. Der er den her. Men altså, man kan ikke have container, endelig container. Så nu skal jeg tage de der. Jeg skal lige se, om de er tomme. Godt, det er lige at tjekke det. For det glemmer man altså altid. Man glemmer lige, om der er noget i. Så lige inden man smider dem ud, tager dem ud, så de tjekke, om de er så tomme. Nu kan jeg jo slet ikke komme herned. De skal herned. Jeg kan også vælge select over. Så træk dem herned. Item hunker. Så er der tomt.
Lord stand up. Nu kan jeg komme til at trække mig op. Okay, der står 338, eller så. Så klap det kamera lige til skraldspand. Så jeg er nødt til at bruge det, fordi jeg har ikke andet nu. Men jeg tænker, at de flyver forbi det der rens. A, B, C, H, J, K. Og så op til Amager, for det bliver ikke færdigt med at rydde op der. Så har jeg stadig et battleship derop. Jeg har 3 milliarder nu, men jeg tænkte på mig også. Men det er så for sent nu. Nej, der kunne lige kigge på RIT. Jeg må lige kigge, hvad de køber på RIT. Jeg tænkte på, at måske jeg skulle sætte en buy order på RIT op med 10 jumps fra 10 jumps fra Gita. Men der er meget stor konkurrence. Der er kæmpe konkurrence i det område. Nej, jeg fik jo doneret 4,2 milliarder. Og så begyndte jeg at købe 100 millioner mineraler, som jeg skulle fragte til Gita. Jeg så lige ikke... Jeg har så glemt det der piratproblem. Jeg har så glemt, at jeg så bliver et nemt mål for pirater i spillet, der gerne vil skyde mit skib. Er pirater kriminelle? Men det kan være hvem som helst. Det kan også være spiller. Det kan være gamle veteranspillere, der har plus 2-3 stykker på deres standing. Som overhovedet ikke er kriminelle, fordi så det der standing, den falder så lidt. Når de skyder et skib, så falder den en smule. Og så når den går ned på minus 2-3 stykker eller sådan noget, så kan de så gå ud, og så kan de tanke den der standing op igen. Ved at gå ud og skyde de der NPC rats ude i 0,0. Så sådan en, der er plus 2-3 stykker, som har god standing. Ja, man kan jo så skudte 100 fragtskib. Man kan skudte flere 100 fragtskib i det her safe område. Problemet er, at nogle af de spillere, de har virkelig arbejdet, de knokler på deres penge. For eksempel, de har minet 14 dage eller sådan. Altså, de har minet 100 timer måske. Så fragter de deres mineraler hen et sted, hvor de får en god pris. Gita eller noget andet. Så bliver de bare plukket ned sådan en, man har nemt mål sådan en her. Sådan et battleship kan du skyde sådan en her på få skud, sikkert. Så er der en masse container, ikke? De koster vist 20.000 at fremstille, men nu er det hele stedet, det koster nok 25.000 at fremstille, det kan jeg ikke lige regne, det er jo noget, altså priserne er stadig helt vildt, bare på de der 3 uger.
byggeriet afsted fra 10 nærmest, 10 kommer i land, op til nærmest 15. Og Mixerlund er stadig helt vildt også. Der er altså, der er spillere over hele verden, der er spillere, som ikke har så mange penge i virkeligheden, for eksempel fra Afrika eller Sydamerika, eller en ung mand i Indien, som har svært nok bare ved at betale 20 euro om måneden bare for at spille der. De skal så bruge deres penge til at købe mad og sådan noget i den virkelige verden. Ja. Så de køber ikke bare 200-300 kroner plex, fordi det er 200-300 kroner i Indien også. De køber meget brød og mad og sådan. Så jeg tænkte på alligevel til rent, så lige læse 100 container i der. Og sætte til salg, og så resten op i Amager. Så der er lang vej, og nu skal jeg tilbage med den her også. Jeg har nogle millioner titanium tilbage der. Beklager der med kameraet, det er jo bare, bliver bare sådan en dårlig, uskarp video. Så, men jeg har så været online hver dag, 36 dage, snart 40 dage. Jeg har brugt 400-500 timer, men jeg har så også lavet 600-700 videoer. Før det der var der altså 0 videoer på min YouTube-kanal. Så siger bare, når kameraet løber tør for strøm, så er det slut for det. Nej, de skyder bare sådan hårdt. Jeg tror ikke, de skynder sig at skyde den. De begynder ikke at og scanne og undersøge alt muligt. Så der er blevet skudt på den der krejersovne, men der kan være, at der har været en spion. De har haft en spion der ved Amager, og lige når der er sådan en hårde med en masse mineraler i, så giver de lige et tip til de andre pirater på deres interne chat. Det kommer krejersovne og en dokke. 6 millioner per rit.
ved godt, at folk, der flyver imellem der, Amager og Jita, får sælge mineraler på rigt og så. Men nu så Dennis Darmark, avoid det der bagudan. Så skal også være til, at jeg har haft en masse container til salg i Dudixi. Men der er folk, de underbyder med en æsk. Når jeg lige installerede den der Elite Dangerous igen og forsøgte at starte den op, så crashede hele min computer. Så jeg kan ikke huske, hvordan man spiller. Det er mange flere år siden nærmest. Det kan være 2 år siden, jeg spillede det. 2-3 år. Jeg kan ikke huske det. Så jeg vil gerne lave, jeg synes ikke, det er så sjovt det her. Altså et computerspil skal også være sjovt. Jeg synes ikke, altså lige der, jeg sidder og laver nu her, så jeg skal jump. Der er også der, hvor jeg solgte det der med rej. Jeg har ikke lige tænkt over, at jeg skulle flyve frem og tilbage. 30-40 gange og sådan noget, kan jeg ikke lade sig gøre. Så jeg kan købe flere hundrede millioner mineraler. Jeg kun har 6 millioner i lastene. Så blev 30 gange frem og tilbage, det er 180 millioner, så er det meget mere. Altså jeg vil ikke lægge at flyve rundt med en halv milliard Mexalon i sådan en. Så blik færdig deroppe. Jeg har mig så deroppe igen lige og rydde mere op. Så jeg har 3 milliarder nu. Jeg har Battleship 300 millioner og en Locator. Så bare de to skib, det er en halv milliard. Det kan heller ikke være sjovt. Det er en del af spillet, man transporterer sit skib rundt på den her måde. Altså, det er jo ikke normalt at flyve rundt så meget, som jeg kan tage tid at komme rundt derfor, så de fleste spillere, de bliver bare sådan samme område, tror jeg. Ja,
hjem et eller andet system af miner, og så flyver de hen en gang imellem og sælger mineraler et eller andet sted hen, eller henter feedings og sådan. Altså, de ligger ikke at flyve rundt ligesom mig, der 10 forskellige steder der. Jeg miner jo 10 forskellige steder på en gang. Så nu når jeg nok ikke op til Amager på det her video, men er tæt på. Altså der er 51 jumps. Kameraet kan optage halvanden time. Yes, jeg ligger der ved at falde i søvn. Så når man råber, man kan putte skjold på os nu.
Nej, når man er her, så kan man lige sætte den der på. Silhardner skjold. Fordi lige for eksempel nu der, når man lige går ud af clocking, der lokker de også ind og skyder. Så når man morber, kan man tage skjold af. Jeg gider ikke sidde og klæde, også kun container i. Så skal nok ikke spille mere i dag, end det her. Jeg skal lige lægge og sende noget film og sådan. Jeg kan godt være, at jeg lige skulle lave 3 spejlæg. Lige fundet de der large standards. Jeg sætter dem til 82.000. Og der er også 400 af dem, ja. Så er altså blevet sådan til at tjene noget, du kunne lave 2 timer, kan man lave, eller sådan. Man laver ikke så mange af de der.